Hej, altså i dags video spiller vi fodbold med Ebbe. Ja, og jeg har også en YouTube-kanal, hvis man skulle være tvivl. Ja. Prøv at sige dit navn. Altså på YouTube? Ja. Mr. Epster. Ja. Så hvis det er interesserende, så kan I gå ind på hans kanal og tjekke der. Men i dag skal vi tage lidt forskellige frisparker og skyde lidt. Ja. Jeg har ladet ham bestemme, hvad det er, vi skal lave i dag. Ja. Så han kan bare følge på, Mads. Så lad os bare komme i gang. Ja. Øj, den var god. Ui! Okay, vi tager nogle straffespark. Ebbe han starter. Vi har begge to 3 forsøg. Vi har ikke en målmandsmål. Skyd! Og i første mål. Nu har vi Tristan, som skal skyde. Han er fuldstændig klar, går jeg ud fra. Og tager langt tilløb. Og den sidder der. Sidder lige, hvor den skal. Syg! Nå, okay. Nu har vi Ebbe. Kom så, Ebbe. Ui, den var banger! Tristans anden skud her. Nej, vi skal gøre det ligesom mig. Tag sådan her. Oj, gik den ind? Ja. Så, Mester, er du klar? Ja. Shoot! Ui. Her har vi Tristans sidste skud. Han tager tilløb, og der er mål. Så nu tager vi nogle ydertidsspark. Jeg tænker, at Ebbe her vil starte. Ja, Okay. det kan godt. Okay. Ja. Nu skal jeg lige se noget vildt her. What? Ui. Iskold. Træk. Oj, det er et rimelig godt ydersidespark. Det er et rimelig godt ydersidespark, hvad jeg mener. Okay, nu kommer Ebbe. Ui. Kasse. Er vi klar til at se Tristans spark? Ui, og koldt. Det var alt for i dags video. Husk at gå ind på Ebbes kanal. Vi ses for i dag.